men så går man efter manden og siger, det er afsenderen, der er problemet, og derfor forstår I ikke, hvad det er. Og det bliver jeg sådan lidt pikeret over, nok særligt, fordi når jeg ser på min familie, er de fleste jo sådan arbejder, der også døjer med et langt og nedslidende arbejdsliv. Min far er slagter, jeg kan da se på hans skulder og ryg, hvordan det går. Min mors mand, der har tennisalbue og slidgigt i knæ, og hvad ved jeg, efter et langt liv som håndværker. Så jeg kender egentlig godt de mennesker, der har nært inde på livet, og har egentlig sympati for tanken om, at man skal kunne trække sig tidligere tilbage, hvis man er nedslidt, også selvom man ikke er så nedslidt, at man ikke kan komme på en førtidspension. Men det er jo ikke det, som regeringsforslag tager hensyn til. Der kan du have været 42 år på arbejdsmarkedet, skiftvis deltider på dagpenge. Selvom du er rask rører, så kan du komme på tidlig pension, mens hvis du har været 40 år, er fuldstændig nedslidt og slidgigt, ja, så kan du ikke komme på tidlig pension. Og det er jo den kritik, som statsministeren skal forholde sig til, nemlig at statsministerens eget forslag ikke hjælper de nedslidte, det hjælper kun dem, der har været x antal år på arbejdsmarkedet. Statsministeren. Indlægget startede jo faktisk godt, og så var det lidt mere hen ad vejen, ikke? Fordi en 42-årig, ikke en 42-årig kvinde, det er mig, en kvinde, der har været 42 år på arbejdsmarkedet og lavet ufaglært rengøringsarbejde. Altså en tanke om og ord om, at hun nok faktisk slet ikke er nedslidt. Det er det, jeg har så uendelig svært ved at begribe. Hvis man i 42 år er stået tidligt op om morgenen og haft hårdt fysisk arbejde, så er der en nedslidning. Det er ikke sikkert, man er så nedslidt, som nogen mener, man skal være, for så at komme ind i en eller anden ydelse. Men selvfølgelig er der da slitage, og der er der en helt anden slitage, end det, der gælder for mennesker med et arbejdsliv, hvor man ikke bruger sin krop. Og i øvrigt med et helt andet arbejdsmiljø på arbejdsmarkedet for 42 år end i dag. Det er den der kobling, jeg ikke kan forstå, at man ikke laver. Jeg forstår det faktisk ikke. Ja, Vanopslagh. Men det jeg så ikke kan forstå, at regeringen ikke laver, det er jo den kobling og den logik, der er i, at du kan godt have været kun 38 år på arbejdsmarkedet, og være meget mere nedslidt end den, der har været 42 eller 43 år på arbejdsmarkedet, også selvom vedkommende har lavet fysisk arbejde. Og man tager jo ikke hensyn til, at mennesker er forskellige, og på den måde ender man med at ville gøre op med en uretfærdighed, og så skaber man en større uretfærdighed i forsøget på at rette op. Fordi man ikke tager hensyn til den enkelte. Altså det, vi selv har foreslået i Liberal Alliance, er jo det, vi har kaldt fri pension. At man giver folk bedre mulighed for skattefrit ved ind- og udbetaling. Selv at spare op, så de selv kan bestemme, om de vil trække sig tidligere tilbage på arbejdsmarkedet. Der er ikke så lang tid. Kunne man ikke forestille sig, at det er noget i den dur, man skal gøre? Altså give den enkelte mere fleksibilitet og ansvar? Tiden er udløbet. Men det er jo fordi, vi er tilbage ved kernen, nemlig skal der være en rettighed, eller skal der ikke være en rettighed? Hvis man ikke indfører en rettighed, så ved alle her i lokalet, hvis ikke der er en rettighed, så vil der være nogen af dem, der har behov for det, der ikke vil blive tilkendt det. Fordi det gælder for alle andre ordninger og alle ydelser. Så man kan sige, at den ordning har altså en bagside. Omvendt, hvis man laver en rettighed, så ved man jo godt, at så vil man ikke ramme fuldstændig 100% præcist. Til gengæld gør man så noget andet, nemlig man siger til folk, når man har arbejdet i så mange år, og har gjort alt det, man skulle, så skal man ikke spørge nogen, man skal ikke visiteres. Så kan man få lov til selv at træffe beslutningen.